vi kaster os ud i det. Stationære fejl, som sagt. Der er også følsomhed, eller et andet ord er også forstærkning, fra et givet input til et output ved frekvensen 0 Hz, netop derfor stationær. Sensitivitet er følsomhed eller forstærkning over for en typisk en forstyrrelse eller målestøj. Og vi har jo lige haft her et system, som har nogle forskellige forstyrrelsesinput, en D1, D2 og en D3, og vi har også målestøj som forstyrrelser. Og det er dem, vi vil kigge lidt nærmere på. Og optimalt så vil vi jo gerne have, at outputtet følger vores referenceinput eller setpoint. Og det kan man jo godt skrive som, at forholdet mellem outputtet og referenceinputtet, det skulle optimalt set være lige med et tal. Til gengæld er forstyrrelser, som jo næsten navnet siger, forstyrrelser er noget uønsket. Det er noget, der påvirker systemet, men som vi helst ikke vil se reflekteret i outputtet, og det vil sige, at det optimale er fra Y eller fra D1 til outputtet vil vi gerne have 0, og fra D2 til outputtet vil vi også gerne have 0, og D3 til outputtet vil vi også gerne have 0, og målestøj vil vi også gerne kunne undertrykke i muligt omfang. Og det lyder jo altså meget godt, men virkeligheden er for sådan et system som det her, at vi kan jo skrive overføringsfunktionen op, at outputtet y er altså lige med summen af alle bidragene. Det er lineært system, så vi kan sige, at superpositionsprincippet gælder. Og det vil sige, at vi kan tage hvert input for sig og se, hvad indflydelse har på outputtet, og så vil outputtet være summen af alle disse dele. Og det vi gerne vil have, det er jo, at referenceinputtet reflekteres i outputtet. Og det vil sige, at det her udtryk skulle gerne være 1. Og fra forstyrrelseinputtet, det her udtryk, og fra det andet, D2, det her udtryk, fra D3, det her udtryk fra fremadgrenen fra D3 til output, det er jo bare et ettal, så det er den her. Og forstyrrelser, det er den sidste. Her har vi jo, at fremadgrenen fra forstyrrelsen til outputtet, det er hele åben sløjfe, og så med et minus, som stammer heroverfra. Og det vil vi jo gerne have, at det skulle være lige med det optimale her, og det vil sige, at vi vil gerne have, at det her udtryk er så tæt på et ettal som muligt, og det betyder, at vi vil gerne have, at regulatoren og åben sløjfe, at de her tre faktorer til sammen er lige med åben sløjfe, og at de tal er så store som muligt, så vil det nemlig passe. Sådan så er det her et tal, der står her, for meget lille indflydelse. Men tilsvarende vil vi også gerne have, at alle de her dele her, de bliver så tæt på 0 som muligt, og der vil vi også gerne have, at åben sløjfe her er så tæt på uendeligt som muligt, og så stort som overhovedet muligt. Det betyder, at nævnerne er så stort som overhovedet muligt, og så bliver de her udtryk, de bliver så tæt på 0, som vi kan komme. Den eneste undtagelse, det er den sidste her målestøj, at vi kan se, at hvis åben sløjfe har så stor værdi, har meget stor værdi i forhold til ettallet, jamen så nærmer det her sig et ettal. Og det var også det, vi så i den statiske fejl for målestøjen, at den var faktisk lige med 1. En målefejl reflekteres umiddelbart i outputtet stationært. Så vi kan ikke få det hele, men vi må se på, hvordan det kan udvikle sig. Vi tager et eksempel.